Bedstefar! Den skulle blive den bedste sommer i deres liv. Mor, dette skal blive den bedste sommer i mit liv. Find nu ikke på noget pjat, bedstefar. Mor behøver ikke være bange. Lille Per og jeg, vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Sammen glædes vi fra den uforskyldte leg. Det er dejligt, bedstefar. Det er dejligt. Og sammen udforsker vi den dybeste alvor. Bedstefar, jeg kan ikke sove. Ja, det kan ikke jeg heller. Se sådan, lille Per, min dreng. Hvor bedstefar haver det. Men bedstefar, jeg kan ikke synge. Det kan ikke jeg heller. Efter Morgens Vedegard Hansen Jensen Hansens roman kommer nu en historie om venskab mellem en lille ring og en gammel mand. Bedstefar, jeg kan ikke synge. Skat, det kan ikke jeg heller. Bedstefar! Bedstefar og jeg. Premiere på Vandelsmessedag